Ja, ja.
Thank you.
Har du set nogen billeder af hende? Vi så få noget ro. Og ikke nogen, der spiser nu. Nu må I lige tage et lille øjeblik. John, du skal ikke snakke med madmund. Nå, men jeg har endnu en gang fået den ære, at skulle sige noget til dig, Eva. Nej. Jo. Jeg turde ikke at sige nej. Og jeg synes faktisk også, det er dejligt at få lov til at sige noget til dig, fordi du skulle lige være med. Endnu en gang i år har du demonstreret dine fremragende egenskaber og evner til at få det bedste ud af os alle sammen. Den udstilling, vi har haft i går og i dag, den viser med al tydelighed, at du virkelig har sat fingeraftryk og fået hjulpet mange af os til at blive lidt bedre. Det er bare at gøre en lille smule bedre, det gør vi så. Jeg har faktisk hørt mange kommentarer i dag, og også i går, at niveauet er væsentligt højere, end det var sidste år. Og Gud må vide hvorfor, for vi har ikke fået andet to eller tre nye. Men så der må være noget om det. Men I har sikkert også hørt det til. Du er altid meget, meget top professionel i din vejledning. Og så er der noget ved din loyalitet. Det ord, det passer hammerende godt til dig. Den er enestående over for os. Dengang det kom som en bombe lige før efterårsferien, at nu skulle vi lige pludselig mere være på den. Hundeskolen. Vi skulle over til Hedelyskolen. Der var du også forbandet. Og så det, jeg synes, der er så fantastisk, at så når lige er den værste ejerskaber kommet væk, og du har slugt kamelen, så får du alle til at komme, også selvom nogen skal cykle rigtig langt, og bruge rigtig meget tid på at komme i forhold til, hvor de boede lige ved siden af. Jeg synes, det er rigtig flot, og det viser noget om dine fremragende egenskaber, at du kan trække alle med. Det viser noget om, at alle holder af dig, alle holder af at gå hos dig, og er glade for at være hos dig. Og det er din person og din personlighed. Jeg er ikke nærmere for at sige, altså nok lad mig sige oldemor i aften. At du er en fysisk meget lille og meget spinkel, men du fatter med et stort menneske. Rigtig stort menneske. Tak for en dejlig... Jeg vil sige mere, jeg spikker ikke. Må jeg prøve at finde noget?
Tak for en dejlig sæson. Det gælder fra os alle sammen, og vi glæder os allerede til, at den nye sæson starter til efteråret. Tak skal du have, Eva. Hvis vi kan få gerne til at rejse op, så kan alle andre også. Så de hele er et længe liv, ikke? Det kan ikke være, hvor stort, Jørgen. Ja, Ila, du kommer lige af det. Ila, længe liv. Ra! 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 Flot, Ila. Og så er der sådan en lille... Lidt dysen. Øj! Jeg bliver jo overvældet. Var det ikke også en lille ting, ja? Hvad var det, jeg grønne i? Det er nede i? Ja, der er nede i. Okay. Nej, der er ikke grønne. Tak. Nu har jeg jo glemt. Nej, jeg skal rulle ind og vand. Nå, okay, du lover. Skål til det. Tak. Skål, Ina. Skål, Ina. Skål. Du skal nok passe på. Og mange tak. Så ved jeg godt, at ja. Så Kirsten, skal vi ikke have overstået den spænding her? Jamen, jeg vil også lige sige tak, og jeg kommer jo igen og igen, fordi I er bare gode og gør, som jeg siger. Det er meget vigtigt. Vi tager sådan en gang. Tak for smukke ord, og tak alle sammen. I lige måde. Vennene hernede, de var ikke enige om, du var den eneste, der ikke lavede noget, for der var jo ikke nogen billeder. Nej, det er rigtigt, men jeg har vasket op i dag. Det har jeg altså. Nå, nu er vi til den malerkasse, mens I er her alle sammen. Og som I jo har hørt mange af, så var det fordi, jeg gik rundt og tog de billeder af jer til rammen der. Så jeg de der forskellige malerkasser, blev så fascineret af, hvor forskellige de var. Og det kan man jo drage meget ud af. Hvad kunne vi få ud af det, at de var så forskellige? Så derfor så var det lidt sjovt at prøve at lave den her konkurrence. Og nu skal I så få resultatet. Det var 17, det er det højeste rigtige. Der er en person... 17? Er der nogen, der har fået dem alle sammen? Der er en, der har de rigtige, han har svaret på, men det er til gengæld også kun to. Det er John. Ej, det kan ikke passe i mig selv. Der er ikke nogen, der har sjovt den rigtige. Jo, det synes jeg også. Ja. Det højeste, det er 15. Det er jo flot. Det er jo flot. Så kan man jo så tænke, at nogen har været rigtig, rigtig dygtige til at stå og få noget at vide. Ikke? Og det er jo også en kunst. Det er jo også en kunst. Men lad os begynde med tredjepladsen. Det er der to, der har. Okay. Så der bliver vi nødt til at trække lod. Og det er Kisser. Og hendes mor. Det var mærkeligt. Det var mærkeligt. Og de har 12 rigtigt. Ej, det er flot. Nej, ja, vi trækker lod med det samme. Vil du have fat eller krone, Kisser? Vil du have fat eller krone? Godt. Det blev plads. Vinen går til mor. Så kan du altid invitere Kisser hjem. Så må vi næsten klappe af. Ja, så kommer vi til nummer to. Og det er Niels Jørgen. Han havde 13 rigtigt. Du var også rigtig længe op. Ja, så skal du til nummer 1, så er det den der musik kommer sådan.
også to, der har førstepladsen. Og nu skal I bare høre, det er igen mor og datter. Nej! Med 15 rigtigt. Vi har begge to 15. Nej, det er løgn. Yep. Men det er ikke de samme 15. Ja, så det er rigtigt. Så må I trække lod. Det gør vi bare. Ja. Så Henrik til plat og krone. Ja, du skal jo sige, hvem er mest plat? Hanne, du får lov at vælge. Skal det være plads eller krone? Siger Anne, du skal have plads. Du vil have plads, okay. Nu skal jeg se, om jeg kan lave en krone. Ja, det var en krone! Det var ikke de samme, I havde. Ja, det var det ikke de sidste fire. Men det er færdigt resultat, det her over ved siden af billedet. Ja, altså hvis nogen lige vil vide nu, så har jeg resultat. Hvem vil gerne vide, hvor mange point de har, så har jeg det her. Det vil jeg nok gerne. Det vil jeg ikke gøre, hvis jeg var dig, Dorit. Dorit har 11. Fint score. Og Mie, ja, det er jo lige 3. Du er næsten kun jo op ad hjørnet, John. Jo, hun brugte mange flere skud for at ramme den. Og så fokuserer den på, hvor parer på, og hvad den vil tage af det. Og den er en måned, der er lidt. Nu må vi lige se. Ja, men jeg har købt et eller andet fancy land. Nej, hun har købt den herhjemme. Der er meget. Men de huller, de varme. Varme huller.